Hvis du vågner med en nedtur, alene og forladt, og den eneste, der skriver til dig er 12 år skat. Hvis din væg er kravlet op af for 5. uge i træk, og din sidste date var med en Johnny Logan lookalike. Hvis du vågner træt og rynket og har morgenhåb og job, og du ligner Amy Winehouse uden makeup, så godmorgen, godmorgen. vågn op og få en krammer. Det er dig, vi holder af. Godmorgen, godmorgen. Vi elsker dig, det bliver en dejlig dag. Hvis din eneste ven på Facebook lige har lukket af, Og alting peger på, at det bliver en city-da-da-dag, og det kun er Karl Møller, der synes, at du er hot. og det er kun Thomas Blackman, der synes du synger godt. Og din Sex and the City personlighedstest Viser